Vi vil bare gerne sige, at vi ikke kommer til at opleve i weekenden, fordi vi er over hos vores far. Så der kommer en video ud på søndag, og det er måske... Ja. En sjov video. Og den her video kommer også. Ja, den kommer jo lige nu. Så glæder jeg på søndag.